Hej hej, mit navn er Brian, og du lander på den danske brumbas i min kanal. Velkommen til. Ja, det er lørdag, og vi sidder faktisk og venter på at kan komme ud og filme. Og mens vi får tiden til at gå, så har jeg lige et lille trick til de hundeejere, der eventuelt skulle kigge med. Yes. Det er lørdag, og vi venter på solen går ned. God fornøjelse. Imens vi sidder her og venter på, at solen den går ned, og vi kan komme ud og optage noget lys udenfor, eller optage noget video udenfor, så laver jeg lige en underholdende øvelse her med min lille buff. Hun har masser af skål, som står lige der. Og det er akkurat det samme, jeg har valgt at putte i hendes håndklæde her. Jeg har taget mad fra madskålen og puttet ind i håndklædet og gemt det forskellige steder, så hun skal bruge sin snude. Hun skal bruge sin snude for at finde det. Og hendes madskål står jo igen længere væk dertil, så hun kan sådan set bare gå over og spise fra skålen, men hun vil hellere tage akkurat samme foder. Altså. Det synes jeg er lidt sjovt. Velbekomme, Kirsten. Det er sådan noget, jeg synes, der er sjovt et eller andet sted, fordi hun vælger øvelsen frem for at bare tage det nemme, som står lige der. Og når håndklædet er tømt, så går jeg bare derover og tager noget nyt. Og folder det på en ny måde. Og så gør hun gerne det igen. Det er altså lidt sjovt, det synes jeg faktisk. Så ingen tvivl om, at øvelse for sådan en bitte woof, det er spændende, det er sjovt, det er interessant, det vil vi gerne. Så har hun tømt det håndklæde. Så går hun her. Det var mærkeligt, ikke? Okay, det kan jeg godt lide. Blondie, du skal lade min datter sådan noget svære. En af vores stjerner er faldet i søvn herinde. Og jeg ligger og sover inde på sofaen. Og han bobler løs. Tale lidt hårdt på stjernen. Det må man sige. Hallo Isas! Vi har fået noget at spise. Og jeg har været kokken, og min datter har faktisk gjort den rigtig godt til i dag. Det må jeg sige. Den der ting, der ser lige der. Den har hjulpet mig rigtig godt til. Og vi har clean bord. Yes. Vi har ryddet op herovre, og vi fik... Det er egentlig ikke noget, jeg er stolt af som mand i 40 år, så burde jeg nok kunne finde ud af at lave mad, men det kan jeg bare ikke. Så det blev... Baguetteflyt, eller hvad de hedder, hvad fanden er de her? Hvidløgsflyt i grov udgave, grov spaghetti, grøntsager, rodfrugter, og bøf, og så masser af sovs, og det hele bliver spist op. Så det vil sige, at der er ingen, der går med det fra bordet, fordi det hele spist op jo. Ja, det kan du godt se, så det er bare synd for dem. Men sådan er det jo. Jeg skal lige have tørt det sidste af bordet af over, fordi jeg kan se, min datter hun har hygget sig lidt. Det er sådan noget, børn de gør jo. Sådan, ja. Sådan. Og så er der ellers egentlig ikke så meget andet, end vi går og venter på, at det bliver mørkt nok til, at vi kan komme over i skoven. Eller over og kigge på den location. Eller den... Hvad hedder det? Det hedder ikke en location. Jo, det hedder en location på dansk. Så vi går over og kigger på en location, hvor vi ved, at det kunne være fedt. Også optage, for nu har vi jo gjort det op på loftet, så vi kan også sådan set bare vente på solen, den går ned. Yes, vi venter stadig. Så mens vi venter, så ser der lige to banditter herude og hyr. Ser bare det herude, eller ingenting. Ser bare herude, eller ingenting. Ser bare der. Eller ingenting. Ja, bare lige der. Ser bare, eller ingenting, ja. Det er det, de laver, mens de står og laver ingenting. Så har vi lige en t-shirt herinde, vi skal lige se til. Fordi Kevin Pedersen, han er kommet til at smuste den lidt under spisning. Så vi skal lige se, om den er efter at have været i tørretrulleren. Og der du bedst kan mærke det, det er faktisk lige ved at lægge læberne på. Jeg ved godt, det lyder underligt. Men dine læber, de føler hurtigt kulde og fugt og den slags. Det er en mærkelig ting, jeg ved det godt, men det er rigtigt. Så yes.
så ved I det. Og så er hans t-shirt simpelthen også bare klar. Hold ned, det bliver en god dag. Eller det er en god dag. Det går bare godt. Alt går efter planen. Så det tosser godt. Så vil jeg ud og se til de andre bøffer, der sidder herude og laver ingenting. Jeg kan sådan fortælle, at du er ved at fortælle Storytime om, at jeg har spillet sovs på trøjen. Nej, jeg fortalte bare, at du havde spildt noget, og du har puttet vand på den, og nu har du... Der er så bare klippet flere hud. Hej. Det er for sent nu. Nu har han selv afslørt det. Busted! Yes, sådan kan det gå, man ikke kan passe på. Sådan, så har vi ventet på, at solen den er gået ned, og det er den så tydeligvis gjort, fordi jeg gør lige sådan her. Så jeg kan godt se, sådan er væk. Så er det et disco-lys her. Sådan der. Og det er han jo så gjort, så derfor så kan vi så tillade os nu at simpelthen gå ud i skoven, for der er kolden vold med sådan her. Er vi ude i skoven, og vi er ved at sætte lys op, og jeg skal lige til at ordne den der stabilisator der, der skal kameraet jo så på, det derovre. Og så har vi ellers sat lys op bag træerne deroppe, og så har vi de her to stativer til at stå her foran, til at forhåbentlig lyse dem op med. Sådan der. Yes. Og så skal jeg lige have ordnet den der, som sagt, som før. Og så går vi gidsme i gang med sky herude. Det bliver godt. Det bliver spændende. Vi glæder os. Jeg er sikker på, at der er nogen, der gør. 100p. Ja, også ham. De begge to er totalt fresh. Okay, skal jeg have lidt mere energi? Okay, ja. Jeg prøver lige at høre her. Jeg er fucking klar, mand. Jeg er seriøst, ikke? Det her, det bliver den fedeste musikvideo, Brian og jeg, vi nogensinde laver, ikke? Altså, 100p. Nogensinde. Gå ind og... Nogensinde. Okay, det er for meget sagt, ikke? Vi kommer til at lave federe musikvideoer. Hallo, gå ind og tjek min kanal, ikke? Ej, okay. Øvelse giver mester for delen. Øvelse gør mester, ikke? Det er det fedeste nogensinde, mand. Det er første gang, jeg har set lavet. Det er første gang, jeg har set lavet. Det er første gang, jeg har set lavet. Jeg er mega god at gå ind og tjekke min kanal. Det ligner mig ikke at se lavet. Skal man bruge det her? Vil du bruge det her, så? Fordi at, og så sætte op på det der 60 fps. Nå, undskyld, det var dit vlogging-kamera, sorry. Ja. Jamen, for sat med det røde. Rigtig godt fremhævet her med det her. Godt, der er gang i den røde. Jeg synes bare ikke, der er så meget gang i den røde op bagved. Det kan godt være, at jeg skal tone den op eller skrue op for den, det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu. Hvad? Nej, det kan man ikke rigtig se, kan man? Nej. Jeg kan godt se, om jeg kan skrue lidt op for. Nå, vi er ude i skoven, og det bliver mega godt, det her, det er jeg sikker på. Vi laver lige en lysforandring her. Kommer den røde her. Der var den røde. Sådan. Rød på. Så er der for meget smæk på, ikke? Nej, det tror jeg ikke. Godt. Så kører vi. Så kører vi. Til med noget blåt og noget og så videre. Så vi skiftet lampekulør, så det skulle gerne se lilla ud deroppe, og hvis det ikke gør det, så er det pøls. Men igen, det er bare en anden farve. Den skulle gerne se lilla ud. Herfra er den lilla for mig i hvert fald. Cool. Men ellers så skal vi... Ellers så er det godt nok. Måske den her lampe lidt tættere på, det ved jeg ikke. Det kommer til at stå skævt, kan jeg se. Så det er ikke så godt. Men det er bare, jeg er bange for at kaste nogle skygger på dem nemlig, når jeg fiser rundt her foran lyset nemlig. Så det er noget pøls. Og det skal vi helst ikke gøre. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se mig, men jeg er her altså. Bare roligt. Den laveste, den står på. Hold kæft, hvem har lavet den. Det klipper lige ud, det der, ikke? What? Du klipper ikke noget ud, mand. Det hele, det skal bare med. Okay, den er faktisk kræft. Den er virkelig slem. Ja, det er en død mink. Der er død mink, mand. Fik det med, mand. Der er død mink. Der er død mink i huset, mand. I hans røvhul, for helvede. Ja, for satan. Hvor tager I nøje snipper? Nå. Nej, det kunne jeg godt se, hvordan det var, de stod bare, mand. Har I set den der Rosenband? Yes, han har lige slået den i wind, og vi står inde i minkhus, og så siger han, det er en død mink. Kæmpe, yeah, in the house, lige så ski. Jeg har lige sagt, at jeg var klippet ud fra min egen video, så putter den. Så putter den i min. Sådan, så er det med, mand, så er det fedt, ikke? Lilla lys. Brian står her om bagved. Jeg tænker lige, hvor en sniger. Og så kom min datter sådan en halv time efter. Føj for helvede, nej, så vil jeg også være med. Jeg skal også lige disse hans nums. Det var bare lidt ærgerligt, men ikke fik Alexanders reaktion. Det var alt for fedt. Der var ingen, der hørte det. Det er på Kevins vlog. Hvad betyder det? Er jeg nødt til at sende dig klippet? Ja, det er det faktisk. Åh nej, det er jeg nødt til, kan jeg mærke. Ja, det er. Du er nødt til at have den med.
Nej, jeg er nødt til at sende det til dig. Jeg gider ikke have det på min video. Nå! Jeg skal få med det med på min video. Nej, jeg skal bare Alexander. Husk at smide det der på min video. Eller over til mig. Over til mig. Så drenge og piger, mænd og koner, mænd og damer, damer og børn, høje alder, små, tyk, tynde, alle de, alle mennesker. Kan jeg tjekke mig igen? Yes. Okay. Men jeg gjorde det oplæg. Lækker lys. Leverer det af Brian. Bare lige så I klar med det. Men det ved I godt, fordi jeg hænger ud på min kanal. Woop woop. Ah, okay, jeg glemmer. Jeg vil bare sige, at vi er færdige på minkfarm. Vi har taget forskellige sets med noget forskellig belysning. Kulør. Rød og gul og orange og grøn og turkis og blå, og de har bare været lækre at se på. Og så skal vi bare ryge. Ej, vi ryger sgu da ikke på min kanal! Jo, det gør vi også. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg vil bare gerne pusse noget tid til en barn, har du noget at sige. Hun har været mega bange, og så det der med, at herren der, han slog en ski. Det er altså også lidt nøje, når vi kommer ind. Da det bare vi gik hen første gang, vi går op, Brian. Jo. Der blev vi ind, der er der sådan... Her er nedlagt, der er ingen skid. Så kommer vi hen herover til en af de der mink... Faktisk glad for, at vi har hårde dagtimerne. Ja, men det er bare det, da vi kommer over, så ser vi, der er strømmer. Ja, der giver vi faktisk lidt paronik. Men der er ikke nogen der. Altså det hele... Det er totalt dødt her. Det eneste lys, der er, det var den der boks derhenne, der er på det der minkbur, eller hvad man skal kalde det. Yes. Panak? Ja, det lyder som om, du skulle til at sige panak. Panik. Det er det, vi har sagt. Panak. Jamen, helt seriøst, vi gik jo panak, fordi at, vi kom jo ind herover, ikke også? Og så kiggede vi lige hen over hegnet, og tænkte vi, det bliver bare mega godt. Det bliver bare mega godt, og nu har vi åbnet lågen. Lågen var til at åbne, så der var ingen hængelås eller noget. Farligt og uhyggeligt. Vi kom til den konklusion, at det var, vi er gået hen. Det ser ikke ud til, at der er nogen, der bor. Vi kunne bare se, at på den boks, der er om bag, skal vi finde det? Den boks, der ser der, der er en lille grøn diode, der lyser, og den grønne diode, den fortæller ligesom, at der er et eller andet, der kører igennem her. Så der er ikke slukket fuldstændigt, så der må være noget, der betales et eller andet sted igennem fra. Ja, så vi blev lidt overrasket over det. Det var ikke det, vi regnede med, men så kom vi til den konklusion. Vi gik lidt i panik. At nu er vi kommet ind, og vi havde også snakket om, hvis der skulle komme nogen, så må vi bare... Så må bare tage skibælden og tage... Så må vi bare sige, hey, vi regnede ikke med, at der var noget her, eller noget som helst. Vi vil bare optage noget video, vi ikke gå ud på at lave noget ballade eller noget som helst. Og så må vi bare krydse fingre for, at de havde sympati for det, eller hvad man skal sige. Og hvis ikke, så peger vi sammen med køk. Ja, og så vi bare kommet hen, og så kom vi sammen, fuck, nu er vi alligevel gået hen. Altså, ja, der var ikke så meget andet at gøre, nu er vi gået hen. Og vi havde jo, om vi har gjort det alligevel, eller ej, om der har været strøm, selvfølgelig ikke, hvis der har været her nogen, men... Nej. Så sagde han, hvis der har været nogen... Der, eller så har vi heller ikke været derhen, jo, kan man sige. Nej, så er vi nok ikke kommet herind. Nej. Så er nok nogen, der er kommet og sagt, hov, kan jeg du så komme væk? Hvad jeg prøver at sige i hvert fald. Ja. Vi prøver at sige undskyld på forhånd. Okay, godt. Hej. Så er det hjemme. Vi er ved at fylde børen igen. Jeg skal lige pakke lys og lamper og alt sådan noget sammen. Og så, når vi har gjort det, så hold det op, den der lampe der, den sætter sig bare lige i øjneåren. Lige i øjneåren. Så pakker vi sammen, og så skal vi hjem igen. Så det gør vi lige. Så er vi kommet tilbage, og Kirsten, hun er glad for at se. Nej, jeg må se en lille bror, den er så glad. Jeg må se en bror, den er så bare glad. Lygtepæl, Kirsten. Lygtepæl, kom. Lygtepæl. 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 Uden nifle. Lygtepæl. Sådan. Godt. Det er ikke lygtepæl. Det er ikke lygtepæl. Vi er kommet tilbage fra turen, og det er så fint, at vi har tømt trillebøren, og nu kører vi ting ind, og så får vi lige en... For mit vedkommende får jeg lige det sidste for i dag, og så går jeg i seng, fordi jeg er ved at være træt, og mine fødder er smadret. De er sindssygt smadret efter at have stået op i så mange timer. Men det kan jeg huske, det skete. Hey, det var sidste gang, jeg var nede ved Kevin. Det er faktisk lidt sjovt, at ens fødder bliver totalt smadret, da jeg bare står stille. Og bare hvile på hælene konstant. Og min hund, den gør et eller andet. Kirsten? Hvad laver du? Jeg skal bare sikre mig, at hun stadigvæk ikke gav puha. De andre gange, da jeg har set det og kigget i dagslys, der har hun ikke gjort noget. Men jeg var lige lidt vanøs. Jeg var lige lidt vanøs der. Fordi jeg ved, det er henne i hjørnet. Stod hun og lavede noget. Hvad laver du? Du skal bare give lygtepæl. Skal vi lige se. Jeg kigger lige. Du kan ikke bare lave lygtepæl uden alt det der ballade der, du har gang i. Åbenbart ikke. Nå, men der er faldet en del duk herude, så nu er skoene også våde, og hunden er våde, og det er bare fæg. Så vi er kommet hjem, og så går der ikke længe før jeg går i seng. Tak for nu, tak for i dag. Kan jeg se, at det overhygger sig?
Alexander, han sidder der og hygger sig. Brian? Yes? Jeg har bare lige hørt, om jeg godt låne det der opladestik, der de har opladet min kamera med. Til min højde. Så min nej. Okay. Hvorfor skal du have lov til at låne det? Er du klar over, hvad strøm det koster? Altså, er du sindssygt sådan noget? Selvfølgelig må han da det. Jeg mærker noget at spørge om. Vi vil alle sammen gerne have strøm på vores ting, ikke? Selvfølgelig vil vi det. Vi vil da ikke undvære strøm, vel? Så Kevin, han vil gerne låne mit stik. Og det får Kevin faktisk også lov til. Men Kevin, han har så åbenbart kigget i tasken, fordi han tog mit nej for seriøst. Så det må du meget undskylde, Kevin. Så alvorlig var jeg ikke omkring det. Det er her, så vælger jeg at gå i seng kort tid efter den her, hvor jeg forsøger at finde det stik her til Kevin, og så kommer jeg ud med det, så har han faktisk løst problemet eller opgaven. Så yes, her går jeg så i seng, og så står jeg op dagen efter. Men det kommer først i næste afsnit. Så derfor så vil jeg bare gerne lov til at lige sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og hold den flyvende. Så får vi ligesom en start og en slutning på tingene her, og så virker det ikke, som om vi stopper så bræt midt det hele. Bup, sådan der. Så jeg tænker lidt, det der, det er sådan cirka den sidste sekvens, du ser af mig. Hvor jeg står med det lys, der snakker til Kevin. Så, yes. Hold den munter, hold dig munter, og hold den flyvende. Godt, vi ses.